officiel rapport fra det franske udenrigsministerium siger, at 80% af misinformationen i Europa kommer fra Rusland. 80% af misinformationen i Europa kommer fra Rusland. Fake news. Vi skal heller ikke begynde at... Det er paranoid, vel? Fake news. Målet for eksempel russerne, det er jo i og sig ikke noget bestemt andet end dette, at få destabiliseret vores system. Det der med falske nyheder er i og sig ikke det største problem. Folk skal slå den kritiske sans til. Sig ikke tro på alt, hvad de hører og ser. Fake news. Det bør man se så skeptisk ud. Skeptisk ud. 80% af misinformationen i Europa kommer fra Rusland. Fake news. Vi skal jo heller ikke begynde at blive paranoid, vel? Misinformationen i Europa kommer fra Rusland. Fake news. Vi skal heller ikke begynde at... Det er paranoid, vel? Tusind tak begge to for at have været med den her morgen, og i hvert fald lige sparke lidt til vores kritiske sans.